Nej, det går ikke. Nu han er ved at brænde. Jeg synes, jeg er ved at laver de budbord der. Kom. Så døde de. Nøj, for en god morgen. Det er helt vildt det der. Kan det brænde? Nej. Det varmer godt. Morten, det kan brænde, den stol der. Morten, det er the witchcraft. It's getting out of the chair. I got $20 in my pocket. That's just about all I have to say about that. This is fucking awesome. Øj, der får en røg. Det er lysholdt på Jensted. Øj, det er lun der. Ja, det er godt vej. Daniel. Det er bedst at stå, hvor røgen kommer, ikke? Nej, men det var helt åbent. Det var nok ikke helt nødvendigt.